Det her, det er min Raw My Life. Det startede hele med, ja, min mor skulle på sygehus, og så blev jeg født. Jeg var en tynd lille baby i forhold til min storesøster, hun var tyk. Men fuck det. Fuck det. Derhjemme, der var det. Jeg havde det der mega mærkelige vane, at gemme mig i vasketøjskurver. Det synes min storesøster og min mor og min far var sjovt. Men det var beskidt i vasketøjskurver. Som barn var det, at jeg flyttede rundt på forskellige børnehaver. Fordi min mor og far, de var skilt. Der var 0 eller noget år. I skolen, der var det. Ja, i 0. Der fik man disciplin. Ja. Yeah. Jeg mødte også en god ven. Eller gode venner, men jeg havde ikke tid til at tegne. Så. Vi fik flere og flere lektier for. Det... Bare tænk på det, så bliver man klogere. Jeg havde også en lille fane. Jeg faldt hele tiden i søer, og til sidst så blev min storesøster, ja, så gad hun ikke at redde mig mere. Så kiggede hun bare på og grinte. Nej, ja, nu hiver mig op. I SFO'en, der var det, jeg aldrig måtte gå hjem. Min mor havde sat tiden til 3:15, så jeg kunne ikke tage hjem. Og når de andre var gået hjem, så var det, at jeg bare stod helt alene og ked af det. Måske ikke ked af det, men alene der var jeg. Nogle dage. Hjemme, der var det, der var lockout. Det var rigtig dejligt. Ikke bare dejligt, men rigtig dejligt. I 7. klasse, der skal vi splittes op. Det bliver jeg rigtig ked af det over. Fordi, ja, hvem gider lige miste sine venner, man har? Jeg har kendt i rigtig mange år. Det er ikke særlig dejligt. Det er faktisk træls. Men jeg håber, at jeg kan blive til ingeniør en dag. Ja. Ikke bare den laveste uddannede ingeniør, man kan blive. Eller, det håber jeg ikke. Det er vel, jeg gerne vil. Fordi det er træls. Jeg vil være bygningsingeniør. De store, høje tårne.